Lars Johansson kommer til at overskride tiden med et par timer. På kontoret har de denne løsning på problemet. Så fælde en skive ud, og så lad sig en montelle. Okay. Så det kan du gøre, eller åbne ud, når du bare tager en montelle. Jamen, så kan du nå også en ting. Du er lidt kreativ oppe i Brabrand. Lars Johansson bliver altså instrueret i at åbne uret, pille skiven ud og være lidt kreativ for at kunne overholde hviletiden. Ja, det betyder jo, at virksomheden faktisk instruerer sine medarbejdere i at snyde, kan man sige. Fordi man må ikke køre med åbne ur. Hvis man kører med åbne ur, så bliver der ikke lavet nogen optegnelse over de aktiviteter, man laver. Og det vil sige, at man på den måde kan få køretid til at fremstå, som om det måske har været hvil. Hvor almindelig er sådan en samtale her? Det sker hele tiden. Hele tiden. Det sker... Jeg skal ikke sige, at det sker hver uge, men hver anden uge. Lars Johansson får optaget en ny telefonsamtale. Denne gang er det Jens Karlskov selv, der har planlagt en tur syd for grænsen. En ulovlig tur. Vi aftaler at mødes med Lars Johansson på hjemvejen. Vi har fået lov til at hoppe med på nødturen. Hej Lars. Så der er kaffe på kanden. Ja. Jeg kommer. Hej Jens, det er Lars. Ja, hej Lars. Vi har jo lidt til dig i dag jo. Okay. Vi har lavet en tur til Dresden til dig. Til Dresden? Ja. Turen viser sig at være for lang, og det ved vognmanden godt. Så for man ved med at sætte skive i, før vi lige har fået læsset op, Lars, så vi roligt siden ikke de smutter, du ved. Okay. Kniber du med tiden, eller? Nej, det er jo ned til Dresden, så det bliver der lige, der er jo 750 km dernede, jo, ikke også? Ja, okay. Ja, det var det jo. Så han siger, det er noget med at vente med at sætte skiver i, til du er færdig med at læse. Så lad være med at sætte skiver i, til du er færdig med at læse. Og hvad betyder det, hvis man skal oversætte det til almindelig dansk? Det er, at jeg lader være med at sætte den skive i, der sidder herinde, der registrerer min køre-hviletid. Det er den skive, som politiet kontrollerer, hvis jeg bliver stoppet. Men det er jo ulovligt at lade være. Ja, det er fuldstændig ulovligt. Så jeg er med til en ulovlig handling. Det køres. Det er mere eller mindre the Wild West. Hvad siger det dig, at det er kontoret? Nu her er det faktisk direktøren, der instruerer chaufføren i, at han ikke skal sætte skiverne i. For mig at se, så kniver det lidt med moralen, kan man sige, fordi de planlægger sådan set på forhånd, at der skal snydes, for at man kan få det her til at hænge sammen. Vi modtager nu et svar fra Jens Karlskov på mail. Her meddeler han, at han ikke vil medvirke i et interview. Vi skriver en ny mail og uddyber sagen for vognmanden. Tilbage til dødsulykken 23. april. Det blev en af de alvorligste trafikulykker i 2010. Og en dag, som Leif Larsen aldrig glemmer. Jeg havde aldrig forestillet mig, at en ulykke ville smadre så meget og gøre så meget ondt. Det er nogle tanker, som man ikke forestiller sig, hvad det er, at en familie kommer igennem. Men kun 4 dage efter ulykken sker der noget. Den 27. april bliver Lars Johansson sendt ud på en tur til Sverige. Han har en anden chauffør med. Da turen bliver lang, meget lang, skal det vise sig. Vi står der 3:30 om eftermiddagen og læser ind i Odense. I første omgang er turen lovlig, her fra Danmark til Sverige. Men på hjemturen går det galt. For nu fortsætter Lars Johansson ifølge kørselsrapporten hele vejen til Holland. En tur på næsten 30 timer uden de lovpligtige hvil. Selv med 2 chauffører i bilen en ulovlig tur. Men den anden chauffør står i bilen i Odense. Og ifølge Lars Johansson kører han nu alene videre fra Odense til Holland.
og kan kun nå nogle få kortere pauser. Når jeg kigger på den her, så vil jeg vurdere, at en bøde på en 50-60.000 kroner til chaufføren, det vil ikke være utænkeligt i den her sag. Og en ubetinget frakendelse af kørekortet. Omkring 50.000 kroner for den her chauffør? Ja, det kan det meget vel være. Alene på den her ene tur? Ja. Altså en alvorlig sag, hvis det bliver opdaget. Men her en ferieseddel, som kan vises til myndighederne med Jens Karlsgaards underskrift. Så fik jeg altså den seddel af hr. Karlsgaard. Plups, jeg har haft ferie en uge. Det her siger han. Ja. Er det undertegnet? Det er direktøren. Jens Karlsgaard. Jens Karlsgaard erklærer af køretøjets fører, det er dig. Ja, det står i mit navn og CVR-nummer og alle ting der. Har holdt ferie i perioden fra 24. i 4. til 29. i 4. Ja. Men samtidig kan vi helt tydeligt se, jeg har kørt, at du har kørt fra den 27. i 4. og ankommer den 29. i 4. Ja. Helt centralt for feriesedlen er datoen ud for vognmandens underskrift. Den 29. i 4. 2010, samme dag som Lars Johansson kørte turen videre til Holland. Den dækker altså over dage, hvor Lars Johansson ifølge kørselsrapporten var på arbejde. Hvor alvorlig er sådan en øvelse her, at man udsteder falske feriesedler? Det er en alvorlig sag. Det er en straffelovsovertrædelse, og den giver fængsel. Både til den, der har udstedt den, men i visse tilfælde også til den chauffør, som fremviser den over for myndighederne, velvidende, at den er falsk. Så det giver formentlig 7 dage i boksen. Carl Peter Frederiksen mener altså, at feriesedlen alene kan give vognmanden op til 7 dages fængsel. Herudover er der, som vi har set i vores gennemgang af firmaet, en række anselige bøder og frakendelser af kørekort. Det er godt. Vi ringer nu til Jens Karlsgaard for at få hans reaktion. Men jeg ringer nu til dig, fordi at jeg gerne vil understrege, at jeg stadig gerne vil lave et interview med dig. Det er sådan set ikke i tvivl om. Men du ønsker ikke at medvirke? Nej, det har jeg ligesom skrevet. Hvorfor? Man ved ikke, i en sammenhæng, hvordan tingene de kan blive udstillet. Det er jo en pervers måde at gøre tingene på, hvis jeg skal være helt ærlig. Især den her tid, hvor det er oppe i medierne i forvejen med køre-hviletid, og vi er... Jeg er ikke enig i, det er nogen pervers måde, det her det at gøre det på. Jeg vil gerne fremlægge de her ting, og så vil jeg stille nogle spørgsmål. Ja, så vil jeg gerne stå med kameraet helt op og sige, hvad jeg vil forholde mig til det. Jeg har ikke en jordig chance for. Efter samtalen sender vi endnu en mail. Og her lyder svaret fra Jens Karlsgaard, at der har været uregelmæssigheder i firmaet, og at dem har han nu taget hånd om. Men han fastholder, at han ikke vil møde mig til et interview og svare på de konkrete anklager, der bliver rejst mod ham og hans firma. Ifølge Carl Peter Frederiksen er Karlsgaard-sagen alvorlig, men langt fra enestående. Jeg tror, at den kreativitet, som jo i bund og grund dækker over snyd i et eller andet omfang, den er udbredt i branchen. Lars Johansson er nu sygemeldt med blandt andet stress og har besluttet sig for aldrig at vende tilbage til Ib Karlsgaard Transport. Det eneste, jeg vil nu, er, at det skal blive stop på det her. Det må ikke blive ved. Og Karlsgaard er ikke den eneste. Det er flere. Jeg kan ikke tænke mig, at det er den eneste, det er flere.